Da Brian han var 16-17 år, der havde han en Yamaha 4-gear. Sådan en kunne han godt tænke sig igen, og sådan en kunne jeg også godt tænke mig. Problemet er bare, at hvis man skal have en Yamaha 4-gear, så koster de 15-20.000. Det har vi ikke budget til, så i stedet så har vi valgt, at vi vil købe en gammel knallert, for billige penge, renovere den, sælge den, tjene lidt penge på den, købe en ny, renovere den, og så videre, indtil vi har råd til en Yamaha 4-gear. Så velkommen til vores nye serie, som meget passende hedder Fra 0 til 4-gear. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, andet end vi har gjort det igen. Ja, hvad skal jeg sige? Hvad har vi lavet? Hvad vi har lavet? Det er dig, der er blevet total teenager igen. Let's go! Jeg tror, første mål det er lige at give den en vask, fordi den her, den er eddermame beskidt. Brian, han er lige ved at dække tændingen til, så der ikke kommer vand ind. Ja, den skal bare skylles. Skal jeg overtage, så det ikke er dig, der kommer til at svede? Det kan vi sagtens. Kan du eller? Vi kan ikke have, du laver alt arbejdet. Nej, det er jo der, der køber knaller. Jeg kører jo, det er bare mig, der køber alt det her lort. Så tror jeg, bare den skal skyldes. Så skal du bare klikke dysen af foran. Så skal den bare skyldes, jo. Ja. Også noget af det, der er lidt spændende ved den her, det er, at vi aner ikke historikken på den. De tidligere ejere, der havde den, de har købt den for et år siden. De har ikke forsøgt at starte den eller anden skid, så vi aner ikke, hvor mange år det er siden, den har kørt. Vi aner ikke, hvad der er galt med. Det er snydt. Har jeg snydt? Prøv at se, fedt, hvor rigtig det kan blive. Ej. Hold da kæft. Det var sandt. Så kort sagt, vi aner ikke, hvad der er galt. Vi aner ikke, om der er gnist, vi aner ikke, om karburatoren fungerer, vi aner intet. Men hvis jeg kender Brian, så går der en halv time med kørt. Hvad? Jeg er slet ikke lov at pumpe noget i her. Ja. Jeg stykker min tine. Nå for helvede. Sådan der. Så er det bare at køre baghjul hele vejen. Hvis vi ikke kan få noget i forhjul. Vi ser, hvad der sker. Øj, øj, øj. Der er masser af gnist. Ja. Så kan det jo kun være benzin. Så skal vi have tændersæt inden for den anden af. Jamen, der er ikke andet for end at fylde benzin på og se, hvad fanden der sker. Der er jo gnist, så hvis karburatoren virker, så burde den jo starte. Sæt reservetanken på. Tændrørshætte og tændrør i, og... Ja, først forsøg. Det er helt tørt i hvert fald, så den får ikke noget benzin lige. Men, så, den skal lige hjælpes i gang, det er jo også... Lige, ja. Ja. Sådan der. Sådan fandme på nu. Sådan der. Og jeg er glad for, at der er gnist på, mand. Ja. Det var faktisk min værste frygt. Hey, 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 der var et liv. Der er et puff. Er du ved at skrue den ned eller? Ja, det er, nå, det er når du stopper? Ja, når den kører hurtigt med brugmaskinen, så ja. Når skruen løber med ud. Der kommer højere udstilling. Han har drukket den nu. Ja, det kunne være. Men det er noget, der skal. Den er tørstig. Fuck. Nu har jeg røget en skyld der. Jeg er klar at skrue den i. Nej. Det er den i. Ja. Åh, fuck noget bag. Ja,
fik sådan en morgen. Nå. så er det slut for dagen. Ja, fuck det. Jamen det giver sig selv. Vi stopper for i aften. Klokken er også 22. Det var ikke planlagt, vi overhovedet skulle rode med den i aften, men vi kan ikke lade være. Vi ses i morgen. Så er det dag 2. Vi er inde i hulen, og vi skal egentlig bare i gang. Hvad tænker du slagplanen af i dag, Brian? Rens karburatoren, så vi ikke kan få noget liv i den. Ja. På en eller anden måde, så... Vi havde en lille livstegn i går. Der er liv fået ud i hvert fald. Det er der. Ellers så altså, så er det forholdsvis fint noget på. Mm-hmm. Ikke fordi den er sådan vanvittigt. Nej, men jeg tænker, der måske er noget vand i karburatoren i bunden. Mm. For det er jo helt sort. Det kunne godt være, at rense karburatoren var en god idé. Ej, der ligger lidt snask. Det er der, hvor benzin løber igennem. Den er fuldstændig blokeret. Ikke så længe. Så har vi fået renset karburatoren. Brian, han er i fuld gang med at sætte den på, og vi skal egentlig bare så småt, at den kan starte. Jamen, der er sugar på, kan tige på. Tige på, at den starter, så fik tamparingen. Vi knækkede en bold i går, så nu har vi lige... Brian, han har lige lavet sådan en fuskeadapter her. Se en der. Så vi kan købe på den anden side i dag. Der kommer røg ud af... Det ved du godt, hvad det betyder. Du skal ind og skifte slangen foran, ja. Og så skal vi ud og køre. Ja, jeg tænkte mere, ja. Kan lige se, hvor meget luft der er i forhjulet, og så skal vi skifte slangen. Det er der ikke. Ja, rigeligt. Skal vi, ja. Kan vi godt. Kan vi godt. Forhåbentlig første testtur. Vi har ikke engang testet, om bremserne virker. Vi Jeg løber den i gang. Så er koblingen bare at sætte fast gang til. Jeg tror, vi skal have luftfilteret i. Løb den i gang nu. Så er luftfilteret fast. Jeg må hjem, jeg piller ved den øje.
Det var jo helt sikkert. Hvad siger du? Så det er bare en tomgang, den der. Lige før du kan starte den der. Det er sgu meget sjovt. Spørgsmål. Lige om jeg har lavet noget henne på vandet for nu. Lige om jeg har svejst noget selv. Med fuske. Ja, om der er noget, der er utæt, sådan for fast luft.